Velkommen til den anden Copenhagen Critical Care Symposium. Det er ikke et speciale, det her. Det er os alle sammen. Mine forventninger til konferencen har været, at vi skulle se en masse fede taler, en masse fede oplæg om alt muligt inden for critical care. Fordi det er jo ikke bare et speciale, det er jo mange ting. Helt fra det præhospital og hele vejen ind til gennem hele det indhospitale system. Jeg synes, det er interessant, at de forskellige specialer er repræsenteret. Jeg forsker til daglig, det vil sige, at jeg har ikke så meget føling nødvendigvis med, hvad der sker i klinikken, ud over lige mit eget lille felt. Så derfor så synes jeg, det er interessant at komme her og se, hvad der ellers rører sig. Jeg er vild med, at de eksperimenterer med præsentationsformen. At der var alt lige fra en talkshow-form til en paneldebat til pro-kon-diskussion mellem eksperter. Så er det jo også spændende at se, hvad industrien har af nye gadgets. Det er altid lidt sjovt at gå rundt i de forskellige boder og lege med udstyret. Det var fantastisk, de havde taget beretninger med, både fra en læge, der havde stået i en masse til skadekomst, og et brandsårsoffer, som fortalte deres historie. At de delte det med publikum, det virkede utroligt stærkt. Og Alfred, han fortæller mig så, at han har stået med ryggen til. Han hørte højt bange. Vender sig om, så ligger jeg op på godstoget og brænder. De første 3 dage, hvor jeg lå på intensiv, hvor det var sådan, man faktisk ikke vidste, om jeg ville overleve, der blev hende og min far tilbudt at komme over og snakke med præsten. Og så var det bare pisse vigtigt, at jeg ikke på noget tidspunkt følte, at jeg var til besvær, fordi det, man kan fandme hurtigt slå sig selv oven i hovedet med sådan, nu for fanden klatrede jeg derop, og, sådan, og så er der nogen, der behandler mig gratis her. Jeg følte mig egentlig rigtig, rigtig tryg i jeres hænder. Når der kom spørgsmål fra publikum, så var det meget forskellige vinkler på emnet. Alt efter, om man var intensivist eller anæstesilæge, kørte præhospital eller hvor man kom fra. Og det kvalificerede debatten og gjorde, at der kom nogle spændende forskellige perspektiver på, som vi alle sammen kan lære af. Det her med at lave en konference, der favner sig bredt, det er så vigtigt for vores patienter. Det starter præhospital, og det slutter forhåbentlig med en udskrivelse til sidst, hvor patienten kan gå fløjten ud af sygehuset.